Velkommen til denne korte instruktionsvideo, hvor jeg vil gennemgå, hvordan man helt enkelt får påført en elektronisk signatur på en kontrakt eller en aftale. I det her eksempel, der har vi valgt en ansættelseskontrakt. Det er en helt standard kontrakt, vi har fundet her, og den er i et Word-dokument. Den kunne også ligge som pdf. Men vi har udfyldt sådan set alt i den her kontrakt på nær signaturfelterne. Og det er jo så det, der skal ske over i Arsign. Vi er tilbage i Arsign, som vi finder her på adressen app.arsign.com. Og når vi skal sende sådan en kontrakt eller en aftale afsted, jamen så klikker vi på send. I det her tilfælde, der er vores aftale jo et dokument, så det uploader vi fra vores computer. Sådan her. Underskriveren, det er så i det her eksempel en person opfundet til lejligheden, Maria Hansen. Hun har denne e-mailadresse. Men jeg vil jo også gerne selv påføre min signatur, så det gør jeg sådan her, tilføje mig. I virkeligheden så vil jeg gerne forudfylde med min signatur, så min signatur allerede er påført, når Maria hun modtager kontrakten. Så kan jeg tilføje en besked her. Herude i siden har du mulighed for at indstille, hvor længe kontrakten skal ligge og vente på Maria. Hvornår hun skal have den første påmindelse, hvornår hun skal have den næste, hvornår hun skal have den sidste. Og så kan også om kontrakten eller aftalen skal være beskyttet bag et kodeord. Næste skridt er at påføre de felter, vi har brug for. Vi har udfyldt navn på både vores virksomhed og modtager her. Så det eneste, vi mangler, det er de her signaturfelter. Vi vil gerne have en dato på. Den finder vi her. Og herover der er det medarbejderen. Så vil vi gerne have et signaturfelt til Maria. Påkrævet, ja. Og vi vil gerne have hendes navn også påført hernede under. Sådan her. Og det samme gør vi ved os selv. Det var det. Fordi jeg så har sat mig selv på som prefiller, så skal jeg selv starte med at angive adressen, datoen, hvorpå jeg har underskrevet. Og det er sådan set det. Min underskrift ligger gemt i Arsign. Det gør mit navn også. Jeg trykker bare send. Og så kan vi se her, at kuverten med emnet ansættelse ligger her og venter på underskrift, afsendt den 21. april. Nu ser vi det så, som Maria vil opleve det. Hun er i sin indbakke her og modtaget en e-mail, som ser sådan her ud. Digital underskrift, anmodning, se og underskrive et dokument, og hernede den besked, jeg udfyldte inden for Arsign. Hun klikker her, bliver ledt hen på kontrakten, som hun kan gennemgå. Og så herude er der også ganske tydeligt for hende, hvilke felter der er, hun skal udfylde. Et datofelt, et signaturfelt. Hun kan vælge, om hun vil indtaste, eller om hun vil forsøge sig med musen her. Når alle felter er grønne, så kan hun trykke send. Og så modtager hun en kvittering for, at hendes underskrift er modtaget. Som der står her, vil hun modtage en genpart på e-mail inden for få minutter. Maria vil så modtage den her kvittering for at
at have underskrevet dokumentet, hvor hun kan hente kontrakten og se den i underskrevet stand. Med de påførte underskrifter, og hernede alle sider datostemplet, og hernede det vigtige element her, der tilkendegiver, at aftalen er underskrevet med det, der kaldes avanceret digital signatur, hvor underskrifterne er knyttet med certifikat til de her dokumenter. Her IP-adresse og dato for alle dokumentets hændelser. Tilbage i ArtSign kan jeg så konstatere, at den aktuelle kuvert har ændret status til fuldført. Ved at åbne kuverten kan jeg få adgang til den underskrevne kontrakt. Og på samme måde som Maria kan jeg konstatere, at kontrakten er underskrevet, og den vigtige avancerede digitale signatur er påført hernede. Det var det. Tak fordi du fulgte med så langt, og husk, at du altid er mere end velkommen til at kontakte Danastar, hvis du har andre spørgsmål.